Vi har lige solgt en Nisman Arto 88, som vi er ved at klargøre til en kunde nu. Og jeg lovede jer forleden at vise jer lidt rundt i den. Arto 88 er jo på Mercedes. Det er med den store M-Box. Det er med 3 aksler, 5.500 kilo, masser af lastevne. Vi har masser af opbevaringsplads i sådan en Nisman. Og det er jo helt fantastisk. 80 kilo kan du komme i her. Nu kommer vi til legetøj for store drenge. Fordi her, der har vi en 3000 watts inverter. Vi har 3 lithiumbatterier. Vi har så meget strøm ombord, så det er helt voldsomt. Vi har lys i garagen, vi har selvfølgelig varme i garagen, vi har tanke liggende klar her. I en Nisman Bischoff, der er alle haner og pumper, de er selvfølgelig inde i et isoleret opvarmet rum, så man aldrig kommer i problemer, hvis man kører ud og det er koldt. Og det samme gælder, I kan se pumperne til varmesystemet, igen et opvarmet rum, så alt er frostsikret. Hvis du bliver mere nysgerrig og vil høre mere om Nisman Bischoff, så kig op til os i campingparken. Så sætter vi os ned og tager en god snak om mulighederne for at få konfigureret præcis den bil, du drømmer om. Der er også masser af muligheder og forskellige finansieringsmodeller. Nogle er til leasing, nogle er til finansiering, og nogle vil selvfølgelig bare købe bilen. Men kig op til os, så tager vi en snak.